Onsdag var 30-årige Ditte Marie Birk fra Hjørring til et vigtigt møde om sin fremtid. I 1,5 år har den alvorligt syge kvinde været i et såkaldt ressourceforløb, fordi kommunen i modsætning til speciallæger har troet på, at hun kan komme tilbage til arbejdsmarkedet. Mødet onsdag skulle så afgøre, om Hjørring Kommune fortsat gik imod speciallægernes anbefaling om førtidspension. Altså man har intet at sige, og bliver man sur, så er man ikke samarbejdsvillig, og siger man, prøv at høre, jeg kan ikke mere. Ditte Marie Birk var nervøs før mødet på jobcentret i Hjørring Kommune. Sidst hun var til et såkaldt rehabiliteringsteammøde, gik kommunen imod speciallægers vurdering og indstillede hende til et ressourceforløb frem for førtidspension. Derfor havde Ditte Marie Birk allieret sig med advokat Marianne Fronsgaard, der har erfaring med sager som hendes. Når jeg er med til møde, hvis det mod forventning ikke bliver en pension, så noterer jeg jo det, de kommer med bagefter. Så vi bliver jo sendt ud, og så kommer vi jo ind igen. På mødet fortalte Ditte Marie Birk de mange kommunale embedsmænd og regionens læge, hvordan hun har det. 24 Nordjyske har tidligere fortalt om hendes alvorlige lidelser, som følge af, at hendes uhelbredelige spiseforstyrrelse forværrer hendes sukkersyge. Fagfolk har undret sig over, hvordan Hjørring Kommune har afvist at give Ditte Marie Birk en førtidspension. De lidelser, hun har, de er kroniske, de er uafvendelige. Der findes ingen helbredelse, kun lindring. Det kan i sagens natur ikke blive bedre. Hun er uhelbredeligt syg, og hun har ingen erhvervsevne. Og det skyndes umuligt, at hun kan vende tilbage til arbejdsmarkedet, selvom der bliver skånehensyn. Altså, hvor tidligt skal man sige det? Men efter nogle få minutters nervepirrende ventetid, kommer Ditte Marie Birk ind og får beskeden. Og vi tænker, at selvom vi synes, det er en frygtelig trist situation, du står i, så tænker vi også, at vi har forsøgt de ting, der kan forsøges. Og vi vil gerne have tid til førtidspension. Rent formelt skal kommunalbestyrelsen i Hjørring Kommune tilkende Ditte Marie Birk førtidspension, men det er blot pro forma. Hun er nu førtidspensionist i en alder af 30 år. Jeg ved slet ikke, jeg tror slet ikke, jeg forstår det. Jeg er også der bagud. Det er meget ambivalent, tror jeg, fordi at det er jo ikke det, jeg ønsker i mit liv, at skulle sidde i en alder af 30 år og være førtidspension eller pensionist. Det er rigtig rørende. Det er ikke så sjovt. Selvom Ditte Marie Birk er glad for at have fået førtidspension, kan hun ikke forstå, hvorfor hun får det denne gang og ikke for 1,5 år siden. Og det burde hun også have fået, forklarer forsker Iben Nørup fra Aalborg Universitet. For 1,5 år siden konkluderede man, at hendes arbejdsevne var 0. Og det konkluderer man fortsat. Og der er ikke sket nogen sådan nævneværdig udvikling. Så den afgørelse kunne de for så vidt have truffet for 1,5 år siden. Taget i betragtning, at der står mange steder i sagen, at Ditte Maries helbred bliver væsentligt forværret af, at hun udsættes for stress og er i arbejdsprøvning og i aktiveringsforløb og den slags, så er det jo meget uheldigt, at sagen er blevet så lang. Ditte Marie Birk har netop fået det dårligere i det seneste år. Hun håber nu, at der kan falde lidt mere ro over hendes resterende tilværelse. Der ligger en kæmpe lettelse i, at jeg nu endelig kan lukke den her kasse ned og lukke det her kapitel ned i ens liv, og så bare få det bedste ud af de sidste kapitler, der så er tilbage. Hjørring Kommune har ikke ønsket at stille op til interview om sagen.